Hej, Oliver. Hvorfor så kom du? Hvad? Ikke noget. Altid spændende at se, hvordan folk ser ud i virkeligheden. Du ser godt ud med tøj på. Kom ind, far. Hvornår testede du positiv? Nogle måneder siden. Okay. Måske stadig lidt tid til at vende sig til tanken selv. Ja, det er fint. Jeg tror nok, jeg kan tage det. Hvad? Du bare... meget ung. Jeg er vel gammel nok. Gammel nok til hvad? Det kommer an på, hvad du har tænkt dig at bruge mig til. Okay. Det var nu ikke derfor, jeg inviterede dig. Hvorfor så? Men du var altid online. Jeg tænkte, du havde godt af at være lidt selskabelig. Måske på en anden måde, end du er vant til.